14. Warblot og ja, et eller andet i oprør. 29 måske. Guldskæg kommer bukkende, og Nana glædes. Hun hilser ham. Edda fødes og sækker Old. Olle, som alle elsker. Olden, som alle elsker. Hvad er gode i mit kernigermanske vælde? Betænk din tro tjener Esbjørn. Betænk din tro tjener Asbjørn. Dog jeg undrer, tænker han alvor. Sådan sætter jeg som fremmest. Sådan sætter jeg som fremmest. Frejfra er voldsom, som jød vælter. Gakker nød, da jeg glemmer at give en brødskorpe. Gakker nød, da jeg glemmer at give en brødskorpe. Sølvskæg tager kejler i ren energi. Tryller terning om at tage mit liv. Tryller terning. Triller terning om at tage mit liv. Tryller terning om at tage mit liv. Fugle, der kommer krible og arme og kroppen rundt. Fik så få sin frihed. Her O's mund skrætter af skaden glat. Bokkers laller på livet løst. Lallers bokker på livet løst. Feden ånd i år, da heksejagten går ind. Fælykke fregne som få. Fælykke frænder som få. Jættefrænsen vil ind, så tykkeheksen jubler. Godt gjort, hun så. Gjort godt, hun så. Frej og skidbladene, de først lægger bil. Vejret viser sig at vende selv så længe. Driver et bær og drøber en pil. Du dejser dig i regnen, du duscher dig i regnen. Høvding følge sin lærer ud i frihed. Ikke en, men alle bliver hans efterfølgere. Ikke en, men alle bliver hans. Hvad kommer der her?
bliver hans efterfølger ene syn i dyb i snillens brønd. Hos gråskimrende mænd er manden i mestens enøje. Hos gråskimrende mænd er manden mestens allerøje. Hos han allerøje, ja. De jætter små med jokkende kæmpe, men arbejder effektivt 8 timer. Min arbejde effektivt 8 timer. Vi finder skældning i grå skin. Du skal tude til tiden venner. Du skal tude til tiden venner. De afskedslys nu spagles af verdenen i en spættet væv. Månde ny vække verden for visse. Månde ny vuggeverden for visse. Næh, vølvegenerationsskiften bliver gendannet. Ja, er der igen skal jord svinde. Men først, da grøn skal svejes indadvendte blik, at isen vokser frem. Men først, da grøn skal fejres indadvendte blik af disen. Okay.